blot bare være der på. Hun får denne her plads, det gør hun. Så må vi bare finde en lille... Ja, det er det der... Åh ja, man kunne trykke lidt på her. Det kunne man godt. Ja, det kunne jeg faktisk gøre lidt fedt, ja. Det er også et flot billede, når døren står åben. Nå ja, det er jo maler heller, så jeg er nødt op på den type. Når det går meget rundt. Ja. Og Albani, det har vi 2 paller af derovre. Ja. Nu. Jeg ved ikke, chokolade til pigen. Kan du ikke bruge nogle af de der gifler, Frank? Jeg ser det jo lidt. Jeg tjekker det ud lidt nu og da egentlig, men det er ikke noget, jeg starter så tit. Det er næsten for lækkert. Det ser næsten lidt, hvad hedder det, midler. Det tror jeg på andet sted. Indtid mindre. Hvorfor var jeg så glad, at jeg står her? Jamen, det var da ikke, fordi der var vand. Jeg er her. Nå, det var derfor. Nå, okay. Og fordi at du skal sådan åbne det. Du skal gøre dig lidt umage, for det er svært. Og der er nogen, der er bedre til end andre. Det er sådan noget med de fine små smagsløg. Men altså, det er jo et sanseligt værk. Det gør jeg ikke. Jeg siger det bare i min bukser, hvis jeg drikker alt det vand. Så Kirkeby, og så tage en islas bagefter. Der kan man smage lidt forskel. Så tager vi en tysker. Hvad skal vi have, siger du? Ja. Vi tager italiensk. Der består det Italien. Ja, der er det. Bare vand. Nu skal jeg jo se. Men altså, man skal... Du må godt kolde igen. Bagefter, så er det frisk. Så kan man altså godt smage forskel. Hvis man går så umage, men man skal sådan stå stille og ikke lave den der snapsebevægelse der, ikke? Fordi så kan man altså smage. Vil du også smage fra Kirkeby? Vil du bede om vand, Carla? Nu kan du lige smage først. Se. Det sidste. Smag, Carla. Jeg har sagt det sidste. Vil du smage noget af det fra Island? For at smage forskel? Nej. Ja, jeg ved ikke, det er ikke hovedet på blokken, men jeg tror rent faktisk, der er rense på kloen. Det skal nok passe. Det er jo almindeligt uden til postevand. Så holder du bare lige glasset til næste gang du kommer, ikke også? Skal vi sige det? Så hælder direkte ned i dit glas. Skål, Emil. Nu bliver det. Ja.
Og det islandske er det. Det er faktisk den mest almindelige. Det er også mor. Hvis vi er stadigvæk lidt. Have maling og lim og sådan noget på det andet, på det der sorte. Og hvis I skal bruge mere plads i hjørnerne og sådan noget, så kom lige og sig til, så ruller vi lige noget mere pap ud. Ja. Du siger, det er jeres figur. Så tegner I den, klipper den ud, så I har den som skabelon til at tegne efter, når det er, at krydsfineres pappen er færdig. Så du hører ikke lige til, hvordan man klipper ud, det er sikkert på. Så er teknikken sådan, og vi er rigtig heldige, fordi vi har masser af kraft. Tag et rimelig stort stykke, tag rimelig store stykker og start med, i stedet for at starte med det småtte. Lige, prøv at se, hvor meget der er. Og der er simpelthen, og nogle er så skarpere, og nogle